Hændelsen, en roman af Carl M. Nielsen. Faktuelle oplysninger. De fleste mænd spekulerer og bekymrer sig om størrelsen på deres penis. Graden kan imidlertid variere stærkt. I tilfælde, hvor det tager overhånd og bliver en veritabel besættelse, der i alvorlig grad hæmmer den pågældende mands livskvalitet, taler man om penile dysmorphic disorder, også kaldet PDD. Denne lidelse har ingen relation til den faktiske størrelse på penis. I modsætning til de tilfælde, hvor der er tale om en fysisk skavank, såkaldt mikropenissyndrom, er mænd med PDD udrustet gennemsnitligt eller derover, nogle endog væsentligt mere. Dysmorfofobi, også kaldet BDD, Body Dysmorphic Disorder, er en psykisk lidelse, der indebærer en ekstrem optagethed af eget udseende og et forvrænget billede af, hvordan man ser ud. Mennesker med lidelsen vil ofte se dele af deres krop som grim, unormal eller deform, selvom andre mennesker ikke vil lægge mærke til dette. Lidelsen kan indgå som led i andre lidelser som OCD, det vil sige tvangstanker og handlinger, spiseforstyrrelser med videre, og være så invaliderende for den ramte, at lysten til at deltage i sociale sammenhænge helt forsvinder, og man kan derfor udvikle social angst og depression. En vrangforestilling er en indre overbevisning, der mangler forankring i virkeligheden. OCD hed tidligere tvangsneurose, men begrebet neurose anvendes ikke længere. I dag hedder det obsessiv kompulsiv tilstand, forkortet OCD, efter den engelske betegnelse obsessive compulsive disorder. Obsessioner betyder tvangstanker, mens kompulsioner er tvangshandlinger. Mellem 2-3% får sygdommen, og der er lige mange kvinder og mænd med OCD. 20% af alle danskere har lette tvangstanker og handlinger, men uden at det er så generende, at det betragtes som en sygdom. Når man har OCD, lider man af tvangstanker og tvangshandlinger. Man kan for eksempel igen og igen tænke på, om man har husket at slukke komfuret eller låse døren, og blive ved med at kontrollere, om komfuret er slukket og døren låst. Det er karakteristisk, at man selv synes tvangstankerne og handlingerne er meningsløse eller overdrevne. Alligevel kan man ikke slippe dem, fordi man bliver angst eller får ubehag, hvis man lader være. Ordet dissociation betyder opløsning, spaltning. Dissociation betegner i psykologien det fænomen, at hjernen deler sig og fraspalter sanseindtryk, når mennesker oplever ekstreme begivenheder, der truer deres eksistens. For at fjerne opmærksomheden fra det, som opleves som farligt, så de er i stand til at håndtere angsten, der følger med. Senfølger efter seksuelle overgreb i barndommen er kendetegnet ved en lang række psykiske og sociale problematikker i voksenlivet. Blandt de hyppigst forekommende senfølger nævnes posttraumatisk stressforstyrrelse, PTSD, angst og depression. Ved siden af disse nævnes lavt selvværd, tvangsforestillinger, problemer med krop og seksualitet, spiseforstyrrelser, stofmisbrug, samt selvskadende suicidal eller seksualiseret adfærd. Citat af Søren Kierkegaard fra begrebet angst. Angst er en sympatetisk antipati og en antipatetisk sympati. Citat af Sting fra sangen Moon Over Bourbon Street. It was many years ago that I became what I am. I was trapped in this life like an innocent lamb. Prolog. Den er så stor her, viste Biver med fingrene. Arnes er sådan her. Det er rigtigt. Jeg ved det godt, svarede Poul.
Jeg har leget med Arne på den måde. En pædagog stak hovedet ind i lokalet. Kom så, drengen. Vi skal afsted. Valborg fik lov at sidde i midten, fordi hun skulle fortælle. Biver snakkede stadig om tissemænd. Valborg lovede, at det blev en rigtig fræk historie og tog fat på sin fortælling. Historien fortsatte i en uendelighed. Kilometer efter kilometer af de sjællandske landeveje. Biver gav højlydt udtryk for sin begejstring, mens bulen voksede i hans bukser. Poul gabte og så ud af vinduet. Det er helt vildt, sagde Biver. Prøv at se. Jeg tror, den er sådan her. Kapitel 1. Sune var ekspert i lyde. Blandt meget andet kunne han sige som Søren Spætte, og næsten lave den fra ops. Det underholdt han med glæde sine omgivelser med. Poul grinte af Sunes mange lyde, mens de arbejdede på deres hytte. Gørgi, gørgi! Det ville blive rigtig godt med de nye forbedringer, når de lige fik ordnet de sidste. Drengene var i mægtigt humør, selvom det var en lidt kølig dag og ikke rigtig blevet forår endnu. Det var på vej. Det kunne man mærke. Sammen med Ejner, der også var med i hytten, men skulle til ridning den eftermiddag, var de blevet enige om at fjerne en lidt dum tilbygning, der aldrig rigtig havde duet. Derved blev hytten mindre, men bedre. Et enkelt lille rum, der kunne indrettes rigtig hyggeligt. De var lige blevet færdige med nedrivningen og skulle nu have lappet hullet. Et stykke derfra lå en masse brædder, som de godt måtte bruge. Efter nogle tid søgen i bunken lykkedes det at finde et egnet. Hvis vi saver det i mindre stykker, har vi nok til at lukke hullet. Ja, lad os bære det derhen. Der er plads. Drengene tog fat i hver sin ender og slæbte afsted med brættet. Poul undgik lige akkurat at kollidere med et edderkoppespind, der bredte sig ud mellem to buske. Han så sig tilbage og gik helt i stå. For Poul havde edderkoppespinden altid bare været edderkoppespind. Men nu fik han øje på noget andet. Alle de fine tråde i et velordnet mønster, der strakte sig ud til alle sider. De glitrende solstråler, der reflekterede som små, blinkende lys i den mest blottede del, mens dansende skygger dannede mørkere konturer ude i siderne. Det lille dyr, der med stoisk ubevægelighed sad i centrum, virkede som en sært ubetydelig tilføjelse til sit eget hertugdømme. Og dog var det den, der holdt sammen på det hele og kendte hver tråd særlige betydning. Hvornår havde den lavet spindet? Poul havde aldrig set en edderkop i arbejde. De gjorde det vist i hemmelighed og viste så det færdige resultat frem, mens de hvilede ud oven på anstrengelsen. Bip, bip! Jorden kalder Poul. Nå ja, undskyld. De fik brættet hen på det åbne område og begyndte at måle op. Efter at have sat streger, skiftede de til at save. De var kommet godt i gang, da der lød støj i det fjerne. Grene, der knasede under fodtrin. Det var Arne, som kom. Fjollet dreng, en af de nye fra nede bagved. Nede bagved var den fjertliggende afdeling, hvor alle de store havde boet. Dem, der næsten var voksne og kørte på knallert. Men de unge mennesker var flyttet, og nu var det blevet en værre børnehave. Arne, som var knap et års tid yngre end Sune og Poul, var en af de ældste dernede. Og komplet tovlig. Dertil også noget storsnudet. Han gjorde sig til at troede, hvis han var noget. Sådan en ny en, der næsten lige var flyttet ind. Sune og Poul fnyste foragteligt af den nye ankomne. Arne sagde en hel masse. Han prøvede også at gå Sune i beden og lave lyde. Men han var ikke nær så god til det. De to kammerater forholdt sig køligt afvisende. Arne begav sig videre med sine fjollerier og forsvandt. Han er sgu da skrubskør, sagde Poul. Fuldstændig, svarede Sune. Har du set hans tissemand? Nej, det er sådan en lille en,
Sune viste med fingrene. Dumme små drenge med dumme små tissemænd, svarede Poul. Det er ikke som os. Det er noget andet. Sune nikkede samstemmende. Poul havde ikke snakket særlig meget med de nye fra nede bagved. De fleste af dem virkede lidt mærkelige. Men mange ting ændrede sig det forår. Sune og Ejner flyttede med kort tids mellemrum. Han blev alene med sin hytte og følte sig lidt efterladt. I det hele taget var der mange forandringer, som Poul modvilligt måtte forholde sig til. Således måtte han også affinde sig med, at dem fra nede bagved var en del af den verden, som hørte institutionen til. En søndag aften, hvor Poul kom tilbage fra weekend, så han Arne stå ved busstoppestedet, da han kom fra toget. De nikkede til hinanden og vekslede et par bemærkninger. Bussen kom, og de steg på. Aftenen uden for vinduerne kom til at virke mørkere i det blødhårde lys, mens de gik ned langs sæderækkerne og fandt en plads. Da de havde sat sig, kom snakken i gang. Først lidt træt, men inden længe gik det ivrigt afsted. Poul tænkte, at Arne jo egentlig var både flink og fornuftig. Er du enebarn? Spurgte Arne pludselig. Ja, hvordan kunne du vide det? Det er bare nogle af de ord, du bruger. Arne kastede sig ud i en fortælling om en børnefødselsdag, hvor en af dem, der var inviteret med, brugte svære ord og ikke legede med de andre børn. Så var der også noget med en ballon, hvor moren sagde, nej, sikke en fin gasballon. Og han så sagde, det er ikke gas, det er helium. Og han var enebarn. Ja. Poul følte sig lidt stødt. Syntes Arne virkelig, at han var sådan? Faktisk syntes Poul, at Arne virkede lidt fint på den. Alene det at komme med den sammenligning og gøre sig klog på, hvad Poul var for en. Men åbenbart vidste han nogle ting. Det gjorde Poul nysgerrig. Måske ønskede han også at vise Arne, at han ikke var sådan en som ham til den fødselsdag. Poul vidste ikke selv, hvad det var. Men han havde fået lyst til at snakke mere med Arne. Han virkede interessant. Den næste tid skete det ind imellem, at Poul og Arne snakkede lidt sammen. De opsøgte ikke hinanden. Det var bare, når de tilfældigt mødtes. En dag nede på byggelegepladsen fortalte Poul om hytten. Om hvordan det hele var begyndt for længe siden. Om de forskellige, der havde været med i den. Om sjove ting, der var sket. For eksempel dengang, hvor de skulle have en præsending trukket over taget, og Poul havde stået på den ene side og trukket til. Skal den ikke herned? Over. De sidste ord var blevet sagt liggende på ryggen, hvor han var faldet ned, og de havde alle sammen mordet sig over det. Poul elskede at fortælle den slags, og der var rigtig mange gode historier om hytten. Præsendingen var der endnu. Det var den, der sikrede, at hytten var regntæt. Men inden den var kommet på, var der blevet lagt andre lag. Brædderne, tagpap og mere til. Poul kunne fortælle om alle lagene, og hvornår de var kommet på. Poul antydede også, at Arne kunne få lov at være med i hytten, som underordnet medejer med en mindre procentdel. Måske mest, fordi Arne havde lyttet til alt det, han havde fortalt. Det satte Poul pris på. Den første optagelsesprøve var så afgjort at høre historien, at overhovedet forstå, hvad hytten var. Siden skulle det nye medlem prøves, om han virkelig havde hørt og forstået det hele. Men allerførst skulle historien fortælles. Dem, der ikke ville høre, kom under ingen omstændigheder med. Da Arne således havde bestået denne del, gik Poul hen til det nærmeste træ for at tisse. Han kunne mærke, at Arne kiggede på ham, men lod som ingenting. Spillede rollen som en ganske almindelig dreng, der stod og tisser, uden at forbinde noget med det. Uden at tænke på sin tissemand. Du har da en ret stor pik, synes jeg. Tja, svarede Poul. Der godt selv vidste, at den var større end de flestes. Men lige nu var den ikke særlig stor.
Det var køligt i vejret. Min er ikke særlig stor, når den er slap, men den er ret stor, når den bliver stiv. Så er den måske i virkeligheden større end min. Det talte de meget om den følgende tid. Poul havde den største på sin afdeling og var vant til altid at vinde målkonkurrencerne. En enkelt gang havde han oplevet, at en anden dreng var lige så stor. Men han var aldrig blevet slået. Det gav sådan en mærkelig fornemmelse i kroppen, når Poul forestillede sig, at Arnes var større end hans. En sær dragende sugen hen imod noget, han ikke vidste, hvad var. Poul havde set den slap. Det var rigtigt, at den var lille. Men Poul vidste, at nogen kunne vokse rigtig meget, ligesom Valdes. Den var lille bitte, når den var slap, men den kunne blive temmelig stor. Arnes slasker var større end Valdes. Hvis den voksede lige så meget, blev den måske virkelig større end Pouls. Lige før sommerferien blev de enige om at sammenligne. De forsøgte længere for liv i herlighederne. Men ingen af dem kom helt op at stå. Det var derfor ikke muligt at afgøre noget sikkert. Måske var der en lille forskel til enten den ene eller anden side, eller måske var de lige store. Det havde været så spændende at gå og forestille sig Arnes lille diller vokse og vokse og blive kæmpe enorm. Men da det lød til, at den var nogenlunde som hans egen, og måske ikke engang helt så stor, tabte Poul interessen. Der var ikke længere det her spændende sug forbundet med at tænke på det. Heller ikke selvom Poul indimellem overvejede, om ikke Arnes alligevel var lidt større end hans. Det var ikke noget, Poul tænkte så meget over, mens han var på sommerferie hos sine forældre. Og han havde næsten glemt det, da han hen mod slutningen af ferien kom tilbage til institutionen og skulle på tur i sommerhus med nogle af de andre børn. Intermezzo 1. Arnes er sådan her. Det er rigtigt. Jeg ved det godt. Jeg har leget med Arne på den måde. Kapitel 2. Poul syntes ikke, tingene gik, som de skulle. Sværdom blev alting værre og værre. Der var indimellem gode dage, eller i det mindste gode stunder. Men i det overordnede perspektiv gik det den gale vej. Hans eget liv var gået i stå for længe siden. Men omkring ham bevægede tingene sig videre, forbi ham og væk. En for en var alle dem fra de tidlige dage rejst. Det var ligesom med Ejner. En gang havde de været meget sammen, så var de blevet skilt ad, og siden var Ejner kommet ned på den anden afdeling. Nu var han rejst. Der var også udskiftninger blandt personalet. Den ene af hans yndlingspædagoger var holdt op, og nu havde han lige fået at vide, at hans anden yndlingspædagog også skulle holde op. Efter meget trodsighed i den første tid var Poul efterhånden blevet en rolig dreng. Men hvem skulle han snakke med? Hvorfor forlod de ham alle sammen? Kunne de slet ikke lide ham? Frida havde været hans kontaktperson, og de havde haft et rigtig godt forhold. Meget bedre end med hans første kontaktperson Lisette. Poul havde altid bedst kunne lide Frida og ønskede, at hun var hans kontaktperson. Nu havde han endelig fået hende, og så rejste hun fra ham. Der var også andre ting, Poul var ked af. Han syntes ikke, at han var særlig dygtig til noget. Han syntes heller ikke, der var særlig meget ved livet. Der var en masse, man skulle lære. Men selvom man sled i det, blev man aldrig sådan rigtig dygtig til noget af det. Også den gode opførsel var svært. Han havde virkelig øvet sig, men der gik hele tiden noget galt. En dag, hvor han havde gjort sig særlig umage, spurgte han hen ad eftermiddagen Frida, om ikke han havde været artig den dag. Hun trak lidt på det. Artig, det er så dydigt. Sådan er du jo ikke. Hvad har jeg da gjort galt? Ikke noget særligt, men se nu for eksempel, hvordan du sidder oppe på armlænet af stolen med fødderne nede på sædet.
Det havde Paul slet ikke tænkt over. Hvordan bar man sig ad med at være artig, hvis man skulle tænke over alt, hvad man gjorde? Det kunne man da ikke hele tiden. Og nu rejste Frida fra ham. Paul kom til at tænke på en gang, der havde været en masse larm på afdelingen. Da Frida skulle ned på den anden afdeling, havde hun taget Paul med. Hun havde talt om, hvor meget larm der var, og så peget på Paul. Det er den mest stille. Det var sagt halvt i sjov. Hun drillede ham, fordi han sad og var generet i de fremmede omgivelser. Men Paul havde også følt, at der lå en anerkendelse i det. I de tidlige dage havde han været en af de værste, men siden forbedrede sig. De syntes dog ikke at gøre nogen forskel. Han var bare en, man efterlod, når man ikke gad mere. Men det var ikke engang det værste. Der var noget underligt mørkt noget inde i Paul. Han vidste ikke, hvad det var. Bare at det gjorde ondt og var skyld i, at han altid var en lille smule ked af det. Selv når han var mest glad. Lige for tiden var han næsten aldrig glad. Paul var fuld af sorg og vrede, og det begyndte at give sig udslag i en endeløs stribe af gale streger. Det gik helt galt lige før sommerferien. Paul vidste godt selv. Han havde ligefrem onde drømme om natten, hvor han gjorde de frygteligste ting uden at ville det, mens han hele tiden spurgte, hvorfor er det altid mig, det sker for? Spørgsmålet gik igennem alle hans drømme, men også mange af hans vågne timer. For det med at hele tiden lægge mærke til, hvad man gjorde, var Paul ikke særlig god til. Det var også lige meget. Han kunne gøre sig nok så umage. De rejste fra ham alligevel. Det gik nogenlunde i ferien hos forældrene. Sådan da. Paul var ked af det, og indimellem fandt han et ensomt sted, hvor han kunne sidde og græde for sig selv. Men det var alligevel bedre at være hos far og mor end på den møganstalt, hvor man aldrig måtte noget. Hans forældre var ikke efter ham hele tiden. Kunne han bare være blevet der hele ferien? Men han skulle absolut tilbage, før ferien var forbi, bare for at rende rundt i et dumt sommerhus. Intermezzo 2. Det var en værre lorte uge i det sommerhus. Paul kunne slet ikke finde sig til rette, og kom hele tiden til at gøre dumme ting. Der gik ikke en dag, uden at han pludselig opdagede, at han uden at tænke over det havde gjort et eller andet. Nu skulle de på tur. Egentlig ville han hellere blive hjemme, men han skulle med. Han havde lige fundet på endnu et glansnummer og fået en ordentlig skidebælle. Og du skal ikke rende nogen steder, sluttede Frida af. Du bliver her og deltager. Nu kan du gå derind og vente, indtil vi skal afsted. Det måtte han jo så gøre. Der sad Biver og tronede oppe på en kommode. De kendte ikke hinanden særlig godt, og egentlig syntes Paul, at Biver var lidt irriterende. Så først sagde de ingenting. Kiggede bare på hinanden. Det kunne være fedt at bolle nogle piger, brød Biver om sider tavsheden. Jeg kan godt. Den er så stor her.